Hej, så er jeg der igen. Jeg er lige blevet færdig med at, jeg fanden kan man kalde det, undervise. Det synes jeg lyder så smart. Så lige vinduer op, det kan der lidt mindre støj her. Jeg blev spurgt af en rar handelsskole i Jylland, om jeg ville være med til at lave noget sjov ballade med deres spændende elever. Og lave noget undervisning, og det aftalte vi. Og der har jeg lavet den første her i morges, en time på Skype. Så læreren, Hans, han smed et kamera op i klassen, og så jeg kunne se. Og så havde vi tre forskellige emner. Jeg skulle starte lidt om CRM, altså hvordan man bruger autoresponders, altså action mails og den slags. Og samtidig skulle vi tale lidt om forskellen på Danmark og USA, og så lidt om sociale medier. Og det brugte vi en times tid på, og så kunne eleverne stille spørgsmål osv. Og det gik fantastisk godt, det var faktisk rigtig, rigtig sjovt. Og jeg kom sgu egentlig til at tænke på en ting. Nu har vi alt det der. Nu har Europa været lukket ned i 5 dage på grund af den askecirkus osv. Og der er mange mennesker, der er de piver. Jeg kan også godt forstå, så er man fast i den luft, om gerne hjem til sin familie eller andet, man skal passe. Klart, jeg vil selv blive rygende arig. Sikkert endnu mere varm arig end vulkanen selv. Men når man faktisk er jo meget optimistisk af sind, og det tror jeg jo noget, mange mennesker der er. Jeg kan ikke lade være med at sidde og tænke på, alle de her mennesker, millioner af mennesker, der nu sidder fast af alle mulige forskellige steder, hvordan er det klaret sig? Er verden gået i stå? Ej, den ikke. Er der virksomheder, der går på røven? Måske nogen, men ikke særlig mange. Jeg tror faktisk, at det askeskyen er med til at lære os, det er, at videokonference er en fantastisk ting. Jeg ved godt, det ikke 100% kan erstatte al form for, at nu sidder vi ved siden af hinanden og tjekker hands og alt muligt andet lort. Men tro mig, hvis du ikke selv har prøvet at skype med video for eksempel, så ved du ikke, hvad du snakker. Hvis du ikke selv har prøvet et professionelt videokonferenceudstyr, så ved du ikke, hvad du snakker om. Jeg prøvede det allerede første gang i Likers, dengang de købte Ubi der tilbage i 2000. Vi kørte sindssygt mange møder over videokonference. Og ved I, hvornår vi startede på det? Det var da Likers begyndte at mangle penge, så man ikke havde råd til at flyve folk rundt. Vi mødtes typisk 3 mennesker fra hvert land af 5 lande i Paris. For eksempel 15 mennesker, hvor de 3 sad i Frankrig i forvejen. Så de 12 andre, de kom fra Stockholm og hvad hedder det, Oslo, København og Hamburg og hvad ved jeg. Og så samles vi. Ikke? Tænk på, at det koster, at 12-13 mennesker skal rejse. Ikke? Det er 13 gange business class, det er 65.000 plus en overnatning på et hotel. Ikke? Og inden vi har set os om, det var der ikke, så har det kostet 200.000 kroner for en virksomhed. Da vi ikke havde råd til det længere, så begyndte vi videokonferencer. Det fungerede bare. Ja, det tog måske lige kvarter 20 minutter lige at komme i gang, fordi der er lige kamera, der ikke virker lidt andet og så. Men der var mange gange, vi sad og lavede sessions 4-5 timer i træk. 15 mennesker. Og man glemte altså efter 10 minutter, at man ikke sad lige over for hinanden. Så det samme med, nu er jeg bor i USA, man tænker, ah Martin, du er langt væk. Jeg føler det ikke langt væk. Jeg kan skype med mine forældre, min familie, mine venner, og jeg kan sende tekstbeskeder, e-mails og alt muligt. Jeg føler seriøst set, at jeg kunne føle mig mere isoleret, hvis jeg boede på Bornholm for eksempel. Og jeg elsker Bornholm og sommerhus og så videre, så er det ikke fordi det. Og jeg har valgt Bornholm, fordi det er netop alt noget. Og jeg kan enormt godt lide det, men jeg bor i et samfund med butikker og åbent døgnet rundt. Jeg keder mig ikke, der er fuld knald på, vejret er godt. Men jeg læser stadig med Berlingske Tidende, med Dagbladet, Børsen og lidt i Politikken. Jeg snakker stadig med, jeg har stadig de samme venner derhjemme. Jeg har også fået nogle nye spændende venner her. Hver gang jeg kommer hjem til Danmark 4 gange om året med et fly til 3.000 kroner eller 4.000, jamen så er jeg sammen med de samme venner. Jeg har to-tre virksomheder i Danmark, jeg arbejder med på daglig plan osv. osv. Og videokonferencen er en af de ting, som bare gør, at tingene bliver meget, meget lettere. Så for at spinde inden på det her skrammel, jeg sidder og fortæller dig, det er bare at sige, at punkt 1, alt dårligt skal kunne vendes til noget godt. Og jeg tror, at den askesky, der har kostet, jeg ved ikke hvor meget milliarder for flyselskaber og andet, bliver vendt til, at det flyselskaberne, de taber, det er der nogle selskaber, som Skype og andre, der laver videokonferencer, det skal de sgu nok vende ind igen. Plus at miljøet vinder enormt meget, for der er fandme også mange mennesker, når de ikke kan rykke sig ud af flækken, finder ud af, at det der med at skulle sætte sig ind i en flyvemaskine, hver eneste gang, at de skal snakke med folk et eller andet sted og lave en eller anden deal, er det totalt latterligt og unødvendigt. Det smadrer miljøet, det er alt for dyrt for virksomheden, det tager alt for meget tid, det tager flere dage, hvor man i realiteten kunne logge en Skype op og få 95% af oplevelsen til en promille af prisen. Ja, det koster faktisk ikke engang 5 flade øre. Så vend de negative oplevelser til noget positivt. Se, hvad det dog kan gøre, og bliv godt og med over den skide askesky, hvis du altså ikke er en af dem, der sidder grundigt fast.
og vend til noget positivt, og samtidig, hvis du ikke har fået brugt videokonference til en fornuftig ting, så prøv det for fanden i din virksomhed. Som iværksætter, der skal vi sgu bruge alle de midler, vi overhovedet har til at spare penge og være mere effektiv, og du kan spare bunker af tid og bunker af penge på at bruge videokonference. Så det er mit budskab for i dag. Jeg håber, I kære elever, de 25 elever på Den Jyske Handelsskole, havde det lige så sjovt som jeg. Jeg har i hvert fald lige fået en melding om, at de var rigtig begejstrede, og jeg var rigtig begejstret. De fik endda lov til lige at se min have og udsigten og naboen til mig af vores hus og hans søns kæmpe båd og så videre. Så udover at jeg ikke stod og skulle til Jylland, og der snede det faktisk, og det sparer mig for en kæmpe tur, jamen, så fik de også en lille indblik i, hvordan fanden vi går og laver det herovre. Det er så alle har vundet. Ha' en fantastisk dag. Hej.